Radio Skives Rodekasse. Jeg er Daniel Øremark og har fået besøg i studiet af Louise fra Imerco Skive. Velkommen til. Mange tak skal du have. Vi skal snakke lidt om din, hvad skal man sige, fagprøve. Min fagprøve, ja. Som er i den her uge. Du kommer ned fra Imerco. Vil du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad det egentlig er, du er i gang med? Ja. Jeg er i gang med min afsluttende eksamen her i Imerco, og hvor jeg skal lave et highlight på et produkt. Og i den anden, der har jeg haft et godt samarbejde med Needit, og har fået nogle knaldgode tilbud på en Park One P-skive, hvor du sammen med prisen får en lille parkeringsklips til billetter og P-skiver til en samlet værdi af 399,95. 399,95. Hvordan er du lige kommet frem til, at det skulle være det her produkt? Det har jeg, fordi for det første er jeg selv glad for bil. Jeg kan godt lide at køre. Og så har der været stor snak omkring nogle andre producenter, som har haft problemer med deres P-skiver, hvor de blandt andet faldt af forruden, eller de ikke rigtig virkede, så der opstod en par P-bøder. Ja. Og så har jeg jo egentlig fundet mig et produkt, som jeg synes lever op til fuldt ud de krav med, at det slet ikke sker. Og det vil jeg så gerne highlight noget mere, og det har jeg valgt derfor at bruge den her. Det lyder som en rigtig god idé. Og meget på bilen, så er der lidt godt blikfang nede i butikken. Det er der i hvert fald, ja. Jeg har fået sponsoreret af en bekendt, en NSU gammel prinsbil, som står i butikken. En rød, smart en med flag i forruden og det hele. Ja. Så den står som rigtig godt blikfang lige der. Hvad sker der ellers dernede i ugen her? Ja, jeg har en konkurrence kørende, hvor man kan komme ind og udfylde et par blanketter og lægge i min postkasse, og så er man med i en konkurrence med masser af præmier, lækre præmier. Jeg har blandt andet en hovedpræmie fra Vilfa på en juicer, der ligger til 1800 kroner. Ja. Jeg har en Stena-line-tur, en tur til Oslo for 2 personer, så der er lidt valgfrie gaver. I en værdi af 13.000, så det er bare at komme ned og tilmelde sig. Og hvordan har du fået fat på alle de her præmier? Det handler om vilje. Lige præcis. Det handler om vilje at gå på mod, og det handler bare om at ture og ringe og have et godt snaktøj. Ja. Hvor lang tid strækker tilbuddet så konkurrencen over? Det gælder fra i dag, mandag den 14. og indtil på lørdag den 19. Okay, så det er altså bare om at kigge ned forbi Imerco Skive? Det er det bare 100% sikkert. Fornemt. Det er noget med, der også er kommet en Facebook-gruppe? Det er 100% sikkert, ja. Vi har i den anledning valgt at oprette en gruppe inde på Facebook for Imerco Skive, og den startede for cirka en halvanden måneds tid siden, når vi stille og roligt begyndte at lægge nogle billeder op, og nyheder er kommet ind, og vi fortæller lidt forskellige ting, og så har jeg jo så valgt i den anledning også at bruge min fagprøve på det, hvor jeg også har en konkurrence derinde, hvor jeg udløjer en Park Light P-skive i stedet for en lidt mindre model af Park One. Og man skal simpelthen bare gå ind og dele billedet og like det, og så er man med i udtrækningen, når vi når i 150 likes. Og hvad er det helt præcis navnet på jeres Facebook-gruppe? Den hedder Imerco Skive. Imerco Skive. Imerco Skive. Godt så. Louise, tak fordi du kiggede forbi, og held og lykke med Tak skal du have.